den. Den tager dig, Lasse. Yes. Bare sørg for, at du rødræber mellem benene. Ja. Præcis. Det er fat i barmen her og træder op. Perfekt. Så, nogle nerver nu? Nej, okay. Du er cool, altså. Det er bare fedt. Yes. Ej, det lyder fedt med 216 meter også. Ja. Ja, det gad jeg også godt. Så, fed at tjekke. Lasse, jeg skal bare have dig til at vende den vej rundt i dig selv. Så det drejer. Yes. Efter højre fod over rebet der. Præcis. Sammen med begge fødder. Så tager den lige ud over kanten. Præcis. Så bare den her. Ja, på indersiden. Godt. Tur med på. God tur. Ja, tak. Lasse, på vejen op. Du får bare lige på instruktioner. Ja. Tag på dybe indåndinger. Du virker helt cool. Skulle du begynde at føle dig nervøs, så er det bedst bare ikke at kigge ned. Yes. Kameraet der, så tager du bare fyld dig selv, fyld udsigt, hvad end du har lyst til. Yes. Ja. Når det er, vi er helt op på toppen, så tager du bærer dig til begge arme ud foran brystet sådan her. Ja. Strækker dem hele vejen. Du vender lige kameraet mod dig selv. Jeg holder dig i harnesset her. Ja. Tæller jeg ned. 3, Yes. 2, 1. Så læner jeg dig fremad. Yes. Du skal også bare læne fremad. Du behøver ikke hoppe eller noget. Du Nej. skal bare læne sig fremad. Yes. Når det så er, at du falder, så kommer elastikken til at gribe dig og trække dig op igen. Når du kan mærke benene, du bliver trukket op, så kan jeg helt tage venstre hånd her. Ja. Lige op foran panden sådan her, med håndfladen udad. Så hvis elastikken skulle komme en lille smule til at bryde, kan du lige give sådan en puff væk. Yes. Perfekt. Det er godt. Nå, tag en dyb indånding. Nyd udsigten. Du har hele København. Du kan lige filme den en gang. Præcis. Så er det også på videoen. Nu vil jeg gerne have, at du bare tager begge arme. Strækker dem ud foran brystet. Præcis. Film på dig selv. Tag en dyb indånding. Så tæller vi ned. 3, 2, 1. Jeg elsker dig. Så, jo tak. Jeg tager den, så du kan få Det er så. en optagelse med hjem. Har du det?